Hej alle sammen. M84 her, velkommen tilbage til mere Dead Space Remake. I sidste afsnit, der vi mødte ham, der så ud til at være bad guy i det her spil. Dr. Mercer, tror jeg det var, han hed noget af den stil. Han havde skabt et monster, en hunter, tror jeg det var, han kaldte ham, fordi han kæmpede mod. Vi fryste ham, dræbte ham. Og jeg tror, vi bare skal prøve at finde Mercer og dræbe ham. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad vores objektiv var helt præcis. Men ja, vi fik en tissue sample af den hunter der, som vi... Det her cryofreeze, det har jeg allerede gjort. Som vi skal analysere også. Jeg tror, det var en sidequest. Men uanset hvad, jeg tænker bare, vi fortsætter den vej, mine waypoints peger, fordi jeg ved ikke rigtigt, hvad vi skal. Bridge Tram Station. Ja. Der er mørkt. Og den skal jeg ikke stampe. Den skal ikke stampes. Kan jeg komme herind på en måde? Åbenbart ikke. Okay, vi fortsætter bare. Var det her den anden dør der? Hvad laver den lyd? Lockdown overridden, ja. Yeah. Så, okay, hvor skal jeg helt præcis hen? Der er låst deroppe, så jeg kan ikke noget der alligevel. Go to tram maintenance. Så skal jeg ikke... Hey, der var den der... Sidemission. Jo, scan tissue sample. Hvor er det henne? Jeg må lige så godt se. Hvor er det henne på kortet? Det var medical. Yes, jeg ved ikke rigtig, hvor jeg skulle hen, men jeg tænker, at jeg tager sidequesten, bare fordi, hvorfor ikke? Lige her, tissue sample. Beginning DNA analysis. Match found for Brandt Harris, mining contractor. Aegis 7. Registered physician. Dr. Charles Mercer. Ja, det er den ham bad guy nu. Warning. Severe DNA abnormalities found. Rig tracking is available to trace possible contagion. Authorize. Harris, what did Mercer do to you? Authorize. Syncing logs and points of interest to rig locals. Ja, han har ikke gjort gode ting i hvert fald. Commitment to public health. Public health my ass. Og så, hvad er det næste? Den vil have tram. Find a Harris. Den siger, jeg kan dem. Jeg ved, jeg kan ikke den der. Jeg skal bruge level 3 for den. Drag. Okay, bare lige... Er det her? Hvorfor bliver det så mørkt, da jeg tændte den? Hvad er der dernede? Just a sliver of bone between us. Marcus. Vi ved stadig ikke, hvad det mark er endnu. Hvad har du gjort? Dræbte du hende? Jeg kan ikke lide lyden ude ved siden der. Så hvad, Mercer fik Harris til at sabotere skibet, eller hvad? Efter han fik alle de der regenereringsevne og alt muligt. Det er en fucking nailgun, det der. Oh.
gone. I can see. The Marcus Coast, it's been trying to show me. They're hungry. They're coming. They'll make us whole. Det er, hvad de vil have dig til at tro. I see it now. The marker speaks. And we can answer. Hvorfor føler jeg, at vi kommer til at ødelægge den marker? Så jeg går ud fra, at den marker er en eller anden ting, de har fundet på den her planet. Jeg kan ikke det næste, okay. Og det er grunden til det hele. Lidt ligesom Doom med den der Helix Stone der. Jeg går ud fra, at vi skal bare ødelægge den på et tidspunkt. Det vil vel løse problemerne. Det vil løse problemerne i hvert fald. Så kan folk ikke længere tilbede den og sådan nogle ting. Og så derefter flyver vi bare hjem. Win-win. Okay, nu har vi ikke andet at lave end bare vores main quest. Nu skal lige se, er den tracket? Det ser det ud til. Hvor skal jeg hen? Dernede, hangaren. Hvad var det egentlig, jeg skulle? Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle. Jeg tror, det var en eller anden item, jeg ledte efter. Men jeg kunne ikke huske, hvilken en. Men igen, det er så til alle quest items, de lyser lilla, så jeg vil vide, hvad det er, når jeg ser den her. Det er vel altid noget. Jamen her. Tram maintenance. Yay, complete. Så jeg følger bare mine waypoints rundt, så simpelt er det. Var det ikke her, vi var sådan allerførste afsnit? Først, er det ikke så lang tid siden, vi gjorde det her? Der er utrolig mørkt herinde. Ja, I smelled it. The whole deck's right. I'm reading a huge mass in food storage. Too big to be anything they grew. It looks like the source of the poison gas. That patient in medical, he said something about creating an enzyme, right? Maybe the scientist left the workstation open. Yeah. Sådan noget stort i food storage. Ja, yeah, ja. Yeah. Men det her har vi ikke været endnu. Hvornår blev det her sted åben? The sprinklers are fixed. We're working close to maximum capacity. All flora is thriving, and food yield has created a surplus. Uanset hvad, så kan jeg i hvert fald nu tage trammen herhen. Den kunne vi ikke komme herinde før. Jeg forstår det ikke. Nå, cryoponics, eller hvad end det hed. Oh, bathroom. Lejer ikke bad ting herinde, men før var det en sidequest, jeg så der poppede op. Oh, ew! Ah, what? Hey bear! Og min flammekaster der. Ja, ja. Den var ikke lige klar på den der. Ja, hvad er der i den anden side? Skal jeg forvente det samme? Nej, selvfølgelig ikke. Der er en medkit. Den tager jeg gerne. Åh, jeg mistede alt mit liv næsten. Okay, hvor meget er det en large giver en? Er det kun 3 eller hvad? Det er kun 3. Hvor meget vil en large koste? Fordi medium giver mig 2 health bar. Hvor en small giver mig 1. Men medium koster mere end hvad 2 small vil koste. Så indtil videre er det som om jeg bare helst vil købe small fremover. Det kommer an på prisen af. Men jeg tænker, prisen på en large, for at det skal give mening med prisen, så burde den kun max koste 6.000. Men når medium koster 5.000, så tvivler jeg stærkt på det. Hvad er der her? Er det en elevator? Ja, det er det. Så ja, medkit-priserne, de stemmer ikke helt. Det passer ikke helt med hvor meget de koster og hvor meget de giver. Det
Det er et gysligt sprinklersystem, man. Larmer af helvede til. Okay, food storage. Bare være hernede til steder. Er det ikke? This is Dr. Elizabeth Cross. To all survivors, turn back. It's all gone. Everything we grew. Hvad med alle de ting her? Altså, ja, det der, det er gården, men hvad med det herovre? That monster. Please. Hvilket er man sådan, Mercer's håndtold, eller hvad? For den har jeg dræbt. If I can find a way to kill it, somehow. Jacob, if you're hearing this, you know I have to try. Ja, du prøver bare. Men noget siger mig, at du har fejlet, så jeg er nødt til at slutte det her. Så sekunder, der kommer meget lys ind på min skærm lige pludselig. Nå, sådan er meget bedre. Det er en safe. Liquid nitrogen supply depleted. Ja, men det var det, de ville bruge til det der enzym der. Det er der items rundt omkring. Det ser ikke sådan ud. Har jeg noget i shoppen, jeg vil købe eller sælge? Warning. Liquid nitrogen supply depleted. Det er det ikke ude til. Jeg har intet at sælge, jeg vil sælge i hvert fald. Nå, jeg vil købe... Du kan have ammo til nogle af de våben. Nej. Jeg har ikke ammo til nogle af de våben, jeg lagde ind. Jeg begynder at købe nogle af de her opgraderinger, måske. Nej, jeg gemmer mine penge til, når jeg kan få min, jeg tror det er tier 4 dragt, jeg vil være på det tidspunkt, så. Hvad var det derovre? Det tjekker vi lige her bagefter. Det her, hvad er det? Men jeg skal vel bruge... Hvor fik jeg nitrogen fra? Enzyme synthesis complete. Caution, do not ingest. Åh, men jeg vil gerne spise den. Retrieve, ja, det er derfor jeg er her. Ja, I finished the enzyme. It's been modified to digest something big. They must have been trying to kill whatever's in food storage. Så jeg skal få den til at spise det her, eller hvad? Jeg skal bare kaste den ind i munden på den, og så dør den. Og jeg hører et brøl, det lover ikke godt. Jeg har ikke andre vej. Go back. There's no way into food storage. Even if there was, the Leviathan would devour you. Leviathan, haha. Leviathan. Is that what's poisoning the air? The air. My team, it's destroyed everything. Open down. I designed a special enzyme to kill it. I just needed liquid nitrogen to complete the synthesis. But the people I sent to medical. Jamen jeg har det. Jeg har lavet den, når jeg er kommet her nu. Oh my god. How? Listen. Jeg er bare god. You can't get into food storage, but there's another way. It's risky. Riskier than running out of air? Så, hvad er det? Den her vej rundt, eller hvad? Altered. They're all connected to the Leviathan, breathing out its toxins. That connection goes both ways. Okay, so if I get to your team and inject them... The enzyme will be carried right into the Leviathan's heart. By... Det lyder da mindre risky. Weezers. And their suffering. And when the Leviathan is weak enough, we vent the bastard into space. Ja, ud af airlocken, ligesom de gjorde i Alien. Objective inactive, så jeg skal tilbage af nu, eller hvad? Ja, jeg skal op af der, jeg tænkte nok. Og jeg skal injecte i alle tre. Jeg skal gøre det hele holdet. Okay.
Ja, ja. Hvad er det der? Giv mig de her ting. Oh, er det ikke en note? Er det en upgrade? Og oh, rip upgrade, det er den jeg har. Yes. Jeg tænker bare, at jeg vil lade være med at prøve at se, hvad der sker, hvis jeg går ind i dem der. Mens jeg langsomt bevæger mig nedad og tager alle items. Åh, oh, var det en bench? Ja. Yeah. Har jeg nogle notes egentlig? Jeg ved det. Jeg har 3 uger. Og jeg har flere ting til min river. Hvad er special 2 her? Gains ricochet. Det lyder godt. Måske bør jeg tage noget mere health, når jeg tænker over det. Leo. Sådan der, nu er jeg fuld op på liv af, hvad jeg kan opgradere for nu. Ja, jeg tænker, det virker som en god idé, og så nu kan jeg fortsætte med nogle af våbne. Og så når jeg får min T4 dragt, så på selv de health bar der, jeg har nu. Og så når jeg får min T4 dragt, så kan jeg opgradere noget mere health igen med. Level 3, det kan jeg ikke endnu. Så vi kører vel, og jeg tror vi skulle nedad. Nå! Og jeg er nødt til at køre ned igen. De siger, jeg kan køre ned igen. Jeg kommer lige op til dig om 2 sekunder, okay? Springer den ned. Ser det heldigvis ikke ud til. Giv mig alle de ting her. Godt så. Døj. Sådan der, smukt. Bruger du lidt meget ammo, men ja. Det skal jo til en gang imellem. Ja, der er en af dem dernede. Så lige alle de her ting. Var det rib ammo, jeg fik igen? Hvorfor får jeg ikke ammo til min plasma-cutter og pulse rifle? Så jeg lagde dem ind for at kunne spare på deres ammo og bruge dem senere. Men jeg får ikke ammo. Hvad er det, jeg hører? What? Hvorfor løber du bare igennem min blade? Øh, for satan. Ah! Væk! Gud, hvor mange af dem er der lige? Den anden af. Bare en lille et eller andet sted der. Den der, de døde alle sammen. Hvad? Så skal jeg kan kaste de her ting på folk. Og det var ikke det, hvad jeg troede, jeg ville kaste. Lige meget. Hvorfor er der så mange af dem herude? Det her giver jo ingen mening. Please ikke sige, at de bare bliver ved med at spawne. Fordi det har jeg ikke gammelt til. De spawnede dem før. Er noget, jeg kan tage deres loot? Det er bullshit. Okay, det ser ikke ud til, de spawner igen, heldigvis. Og brugte jeg lige al mit Ripper Armor, al mit resterende Ripper Armor? Ja, det gjorde jeg. Jeg har
Nej, men der er kun 19, lige meget. Jeg tror lige, at der kunne være 12 i den et øjeblik. Hvad er der herinde? Det er ikke den vej, jeg skal. Hvad er der herinde? Øj. Oh, forskerne. Oh, full arsenal. Var det det sidste våben, hva'? Wow, vi er kun halvvejs igennem spillet. Har jeg virkelig allerede dem alle? Åbenbart. Dø. Ah ja, det var alle våben. Jeg troede... Fuck. Der vil være flere! Ah! Væk med jer! Hele. Sådan der. Fik jeg de døde? Hvor er de i hvert fald? Jeg ved ikke, hvad der er items rundt. Hvad er det her? Og det er elevatoren op og ned. Men jeg skal lige inject dem her over først. Over. Ja. Er det dig, eller hvad? Sådan der, lige ned i nakken. Åh, det var fandme hurtigt. Wow. Det fungerer smukt. Jeg vil gerne... What? Hvordan kan de bare løbe igennem mine blades? Jo, der var den der. Godt, så er det vel bare nu at tage elevatoren nedad. Kom her. Okay, jeg er nødt til at bruge min forskeren. Jeg er nødt til at finde ud af, om den er god eller ej. Der har vi den. Equip. Jeg har ikke brugt min laser endnu. Det er nummer 2. Hvad gør det der? Hvad var det der? Oh, okay. Dø. Stomp. Yes. Virker det? Yes. Jeg stompede den ihjel. Jeg er bare en ingeniør. I have, but I'm looking for someone too. Dr. Nicole Brennan. Dr. Brennan. Doesn't she help people leave Unitology? Yeah. Like my mother. That's how we met. I hope she's okay. The Unitologists here didn't like anyone questioning them. And since the captain died, they've all snapped. Muteret tror jeg er bedre over. Har jeg virkelig brugt alle mine medkits? Det har jeg. Wow. Men det her jeg har meget af. Det er til min line rack. Måske jeg bør bruge min line gun, så siden jeg har så meget ammo til den. Ja, jeg sætter den i 1. Og så skal jeg sat ned med bruge den. Hvad er det? Oh. Security request retrieved. Lad mig samle det hele. Dr. Cross in hydroponics. Something just hit the hull near food storage. We think it's a rogue asteroid. I have people injured from decompression. We need medics and crowd control right away. Oh my god. What the hell? Asteroider rum, at vi brøler ikke siden sidst den tjekkede. How can it be alive? Ja. Så er det vel bare nedad. Jeg går ud fra, at der er en på begge etager.
Der er mørkt. Der er et lås dernede. Oh. Reddits tager jeg gerne. Okay, så den her vej. Er det en safe station? Nej. Doors. Jungle ambience. Fuck af med det. Åh. Oh. Det var måske en fejl. Vi starter med den her dør, og så bagefter går vi igennem den anden. Hvad? Therapeutic ambience på. Store. Har jeg noget? Jeg måske skal bare købe nogle flere medkits. Ja, parts. Har jeg noget at sælge? Nej. Jeg køber 4 medkits. Ja, sådan der. Hvornår får jeg min tier 4 dragt? Jeg tager lige hurtigt 2 medkits faktisk. Hallo? Sådan der, dø. Åh, oh, det tog mit liv, det der. Den sprang i luften, faktisk. Ja, jeg har så været der til en anden gang. Åh. Oh. Forskønne! Hvordan kaster man de her ting? Jeg vil gerne lige kaste den der blade mod dem. Den der sack der bør vist springe i luften, tror jeg. Forskeren, det var på tidspunkt, det var på tiden, der gør gravity well. Det lyder spændende. Ja. Den siger, jeg skal gå den anden vej. Det behøver jeg tager toeren først. Jeg tager treeren. Det andet kunne godt ligne et sted, hvor der er en også. Det er slut til, der er et eller andet i luften i hvert fald. Oh, en note. Fantastisk. Entering zero gravity. Ja, hvad er det helt præcis, jeg leder efter? Den er dø. Oh, en large medkit, tak. Jeg vil gerne være leder efter herinde. Den der. Hvor dør du ikke? Sådan der, der gjorde du. Okay, jeg går ud fra det. Åh! Oh. Her er jeres scan. Jo, der er den. Åh, oh, flammekaster. Der dø for satan. Er du stadig i live? Stomp! Stomp! Det dræber ham faktisk. Åh, han er stadig i live. Nu er han ikke længere. Ja ja. Er du så bare gået tilbage af nu eller hvad? Ser ikke ud til mere. Kan jeg kæreste? De kan ikke stompes, okay.
Okay, så er det bare ned igen, da. Okay, hvad, og hvad, vent. Jeg vil lige prøve at... gå igennem den anden dør herovre. Jeg beholder det der jungle ambience på. Yep. Oh. Hit. Min. Vent lidt. Nå, jo, det der skal hen efter. Oh. Oh, der er den. Oh. Der. Oh, nej, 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 dø. Den der. Ja, ja. Det ser ud til, hvad det er. Hvorfor bad mamma at tage til floor 3, hvis jeg skulle alting hernede? Hvis de begge to var her. Jeg forstår det ikke helt. Isaac, I looked up Cross's notes on the... Oh god. Oh my god. Kendra? It's him. Two doors behind you. Karen. Wait, Vim. He's gone. He waved at me, and... sorry, Isaac. Keep going. Just a glitch on the cameras. It looked like my little brother. Hvorfor er det ikke possible? Han er død, eller hvad? Hvorfor virker det her ikke? Hvorfor virker det ikke? Hvorfor kan Rick sigte over reglingen? For helvede, Isaac. Jeg vil bare have at gøre det nedefra. Eller hvad? Eller hvad? Jo, den behager at køre nedad. Hvad er der herover først? Er det overhovedet den vej, jeg skal gå? Ja, mit waypoint peger fremad. Shop, jeg tror ikke, der er noget, jeg vil købe. Jeg gemmer. Nu tænker jeg lige at vende ned og se, om der er noget der. Skyd den herover fra af. Sådan der. Kan jeg ikke bare tage de her ting heroppe fra? Men er det ikke dernede vi var? Nej, det er ikke det sted vi var før. Hvad åbnede det der? Åh, oh, hvad er det? Holds Rick over. Oh. Ja, ja. Men vi mangler stadig level 3 for at kunne få en af de andre. Så det betyder ikke rigtig noget endnu. Men nu behøver jeg i det mindste ikke komme tilbage her til sten og shit. Nej, ikke dig igen. Force. Om bag den. Hvorfor kan jeg ikke løbe op bag den? Jeg dræber den ikke. Nej. Gør ikke en skid. Okay, flammekasteren virkede godt på den, hvis du husker rigtigt. Så, dø for satan. Jeg tror ikke, det var det. Nej. Åh, vent. Nå. Jeg har... Jo, jeg har den. Jeg har den lige her.
Sådan der. Var det det? Var det den lockdown? Det var lockdownen. Super. Godt så. Jeg kan huske, hvor mange problemer jeg havde første gang, jeg så en af dem der, og så nu der... Ej, jeg vil ikke sige, at jeg owner dem, men... jeg ved, hvordan jeg skal håndtere dem i hvert fald. Så jeg kan noget nemmere komme igennem det. Hvor skal jeg bruge den her? Jeg tager den og lægger den ind i midten af rummet, så jeg altid kunne finde den. Ah, derovre. Sådan der. Af med dig! Sådan der, jeg er i ribbar, bror. Lige hvad jeg havde brug for. Okay, min waypoint siger vel jo, jeg skal opad. Hvad er der herinde? Der er giftigt. Oh, keycard. Og en bench. Jeg har tid til det her. Hvad er egentlig oprørt der? Capacity, hvorfor ikke? Og så tager jeg jeg har råd til duration. Den kunne være god. Jeg har masser af ilt. Og vend igen. De duration kunne være god til de fjender, det var det forkerte våben, som har mere liv. Så jeg kan spinde den i længere tid. Et helt sekund længere. Og på den måde gøre mere damage. Eller gør damage i længere tid, som vil lede til, at jeg i alt har gjort mere damage med samme mængde armor. Og kom nu, Isaac, du har masser af ild tilbage. Så ingen problemer. Kan der være en dør mere hernede? Jo, lige der. Hvor mange af dem her var der lige? Jeg tror kun, der var tre. Oh. Hvor er de? Der har vi den ene. Der var en mere, var der ikke? Der er stadig derinde. Jo, der er du. Sådan der, achievement. Jeg går ud fra det bare for at få kills med Ripperen, jeg ved ikke hvad det ellers skulle være. Okay, og så var der døren nede ved... hernede. Eller hvad end den gør. Gravity Deck Keycard. Har jeg ikke den? Og sådan der. Så ind, og så... Hvorfor vil jeg det her? Hvorfor vælger jeg Zero Gravity? Der var du. Kom her du. Så hvad skal jeg i Zero Gravity? Hvor er den? Derovre.
Jeg ved, jeg kan godt høre, der er noget bag mig, men det er det første prioritet. Der var der en til. Det lignede, der var et eller andet, der skød af på mig før. Men måske ikke. Hit. Audio log. Liz Cross. Hydroponics. I need to record their names. Hidaka. Holly. Andanov. Park. So many. I don't know how much gas they took in. I just saw them change. That crack when their lungs burst out like flowers. Ja, det lyder ikke sjovt. Lad mig tænde tyndekraften igen. Jacob. I'm oxygen zero gravity. And I'm so scared because I know how to kill the Leviathan. So I have to stay. Until it's paid for every single one of them. Nej, det var ikke det her, jeg skulle. Nå, vent, det var det her, jeg skulle. Skulle op af. Og så videre. Og det her overfra. Tilbage. Hvad er der hernede? Jeg kan gå den her vej. Ja. Skal jeg lige hurtigt rushe op med et øjeblik. Jeg skal lige have nogle flere medkits. Jeg har den her, jeg bare kan sælge. Væk med den. Jeg har mange medkits, jeg behøver måske ikke købe nogen. Jeg kunne starte med at prøve at bruge dem, jeg havde. Det kunne være en god idé, før jeg bare købte mere. Ja, jeg har meget contact energy. Okay. Sådan der, det virker som en god start. Gem, og så prøver vi at se, hvad der er dernede. Jeg kan ikke lide deres sted. Hvorfor føler jeg, at jeg kommer her for tidligt? Oh! Leviathan, eller hvad? Forkert våben, jeg har til det her. Den dør ikke. Men det gør jeg. Oh. Nå, jeg skulle lige til at sige, at det gik ikke. Okay, jeg skal have et bedre våben frem. Der er absolut intet. Og så lige pludselig kommer den, ja. Åh, hey, der var ammo. Hvorfor dør den ikke? Sådan der. Ja, den kasse hernede var der ikke før. Var den? Ja, er vi ikke bare så blind? Okay. Så hvad er der hernede? Hvad bevogter den? Just a repair mission, they said. Not this. Not seeing my dead brother on the fucking camera. All this death. Imagine what the marker could do in the wrong hands. This is about CEC again. Just thinking. Jeg tror allerede markeren er i the wrong hands. You and me could do something about it. You're leaning pretty hard on that if. Oh, come on. Where's Hammond? What's he doing? I don't know. If I don't focus, we'll run out of air before it matters.
Hvorfor føler jeg ikke, at jeg skal herind endnu? Hvorfor føler jeg, at det der inde er lidt vibende? Jeg kan ikke lide deres steder. Hvorfor føler jeg lige, at jeg er gået ind i Leviathans mave? Det gjorde absolut intet. Nej, jeg tror ikke, jeg kan noget herovre endnu. Jeg er forspiret, hvor er det, jeg er henne? Herinde først? Nej. Jeg tror ikke, jeg skal herinde endnu. Okay, vi vender tilbage senere, så. I'm kind of retarded. Jo, floor 3 lige der. Det var der, jeg skulle hen hele tiden. Men jeg tager jo selvfølgelig alle sidequests'ne at gøre. Det er det gamer, vi gør. Okay. Det her nede, det er ikke noget, vel? Det er noget, der bare kan sælges, gudskelov. Et big box lige der. Selvom jeg ikke rigtig har så meget brug for penge i øjeblikket. Men stadig, penge er altid rare at have. Har jeg ikke snart taget alle dem her? Det der, der er noget dernede. Shit. Så hvad sker jeg nu? Var det virkelig alt, der var heroppe? Så. Hvad skal jeg herinde? Udfra jeg skal op. Skal jeg rive den der ud? Eller... Sådan der. Op. Skynd dig. Au. Hvor er de henne? Hvor er de alle sammen? Jeg kan ikke se dem. Bag mig et eller andet sted. Skyd. Hvor er de? Der var en. Der var to. Og... Okay, lad mig dræbe dem alle, inden jeg går videre. Der er et eller andet deroppe. Er der ikke en mere til stede? Og der var du. Den er herude. Ind. Nej, ikke den. Jeg vil have item med. Så. Det var sjovt. Hvad gør det her? Nå, jeg slukker vel bare for strømtingene, går jeg ud fra. Jeg håber, det her var vejen, jeg skulle op. Ja. Selvom det lignede, der var noget mere, jeg kunne gå hen derinde, men det tænker jeg, jeg vil tage senere, hvis det er rigtigt. Ja. Jeg ved ikke engang, hvor de er henne, så jeg tænker vel nok, kommer til at holde mig væk fra... det er dem der. Ja, det ligner ikke et sted, jeg har lyst til at gå ind. Hæ?
Så. Det her er en af de tubes, der jeg ikke skal vende i, eller hvad? Stop! Hey, brænd! Yes! Yes! Hit. Hit. Det var smukt, det der. Jeg så den bare åbne, og bare sådan, Og så derfor kom jeg i tanke om, at hvis den vil brænde mig, vil den også brænde dem. Den kan jeg ikke tage hernede fra. Den der kan jeg tage. Måske lige hele en gang. Eller to kunne være en god idé. Der var noget mere credit et sted, var der ikke? Warning. Thermodynamic purifiers malfunctioning. Stand clear of filtration tube. Hvad vej skal jeg? Jeg skal igen. Den vej. Jeg kan godt lige hurtigt gå hen og åbne døren, bare fordi, hvorfor ikke? Var det det? Det var det. Wow, det her våben er godt. Det er stærkt. Text log, ja, I ved godt, jeg ikke læser dem. Den der line ammo note. Det bliver bombing, når jeg finder den næste bench. Så det var den der dør, jeg skulle igennem, eller hvad? Ja, hvad er der herinde, så? Vil den virkelig ved med at sige det der hele tiden, da? Det er en elevator, den tænker jeg ikke, jeg tager. Ikke lige nu. Jeg tror, den fører mig ned til, hvor Leviathan er, eller sådan noget. Giv mig alle de her ting her først. Så hvad er der med alle de her flares, der er rundt omkring? Hvem efterlader dem? Så lad mig gætte. Ja, jeg skal ned nu. Ja, ja. Det skal nok blive sjovt, det her. Det skal nok blive sjovt, det her. Do not exceed max load. Jeg tror, hvorfor dukker den op? Er der noget på taget, eller hvad? Jeg er på vej. Så det var dem alle, eller hvad? Ja. Jeg er herude nu. Hvor er food storage? Alle de her objectives, der lige pludselig er completed. Hvad sker der? Food storage er den her vej. Og så jeg kommer ud fra det slutningen af chapteret, når jeg dræber den Leviathan. Så det her sted, så food storage er om bagved. Jeg gemmer lige hurtigt først. Jeg føler, det vil være en god idé. Så lige derinde. Den brøler af mig. Så eject Leviathan into space. Jeg føler ikke, det bliver så simpelt. Er det så simpelt? Open airlock. Er det så simpelt? Der? Det var kedeligt, hvis jeg bare gør sådan.
Leviathan's too strong. Ja, lad mig gå ind og blast den. We need more enzyme. There's no time. I'm going in. Maybe I can cut it loose. Yeah. Leviathan has a 10 kiloton mass. Do you really need me to tell you this is a bad idea? Well, I'm all out of good ideas, so guess what's left. Ja, jeg har ikke andre muligheder. Lad mig lige lade alle mine våben op først. De er ladt. Kill the Leviathan. Jeg kan ikke se den. Hvorfor er det så skide mørkt herovre? Giv mig alle de ting der. Prøv at se alle de her items, de giver mig. Ej, jeg har fuld inventory. Oh, du tænder lyset. Der er den der. Oh! Sådan der. Kast. Kast. Ikke på mig. Og der. Der. Skal jeg burde have taget mine andre våben med alle de items jeg fik til dem. Hvad er næste der kommer? Der. Var der ikke mere items til sted? Jo der. Au. Der er ikke mere. Boss! Det er det ikke godt. Jeg mangler våben. Jeg mangler long range våben. Kan jeg gå ud og hente min plasma? Nej, det kan jeg selvfølgelig ikke. Jeg har ikke tid til at remap min våben. Line gunner. Men er det den der? Det er den. Åben mig. Nej, den er stadig livet. Ja, yeah, ja. Yeah. Hvad skal jeg gøre? Au. Jeg har snart ikke mere liv. Lad. Jeg har ikke mere. Jeg har ingen ammo. Jeg har ingen ammo. Jeg har ingen ammo. Jeg er nødt til at gå tæt på, bare bruge min force gun, ne? Den spytter mig væk. Det her lover ikke godt. Jeg dør. Jeg dør! Okay, jeg skal lige hurtigt bruge en O2-tank. En medkit kunne også være en god idé. Jeg har så meget flammekast-armo, men jeg... ikke tæt nok på til at bruge det. Hvad er den her mellemrum egentlig, når jeg tænker over det? Åh! Det er bare en lille blast!
Jeg bruger alt mit ammo på den her. Det er dumt, det her. Ja, ja, okay. Denne gang tager alle mine våben med mig. Jeg går ikke ud fra, at den putter mig bare direkte ind i bossfighten der igen, ja. Okay. Storage. Plasma cutter. Ind. Ind. Oh. Nej, hvorfor selv? Hvorfor selv det første mulighed? Ind i storage. Jeg vil have tingene ud. Jeg kan sælge den der. Den har jeg ikke brug for. Over to tank tager jeg gerne ind. Kom nu, du vil gerne dø. Var det tentaklen? Nej, den er der stadig. Kom nu, den må da snart være død. Den har ikke flere tentakler i hvert fald. Sådan der, det må være det. Ja. Sådan der, smukt. Luk, luk. Så man gør det. Liv. Hæl. Ja. Jeg prøver. Hvorfor må jeg ikke stoppe min boost? Sådan der. Kill the Leviathan. Det må være slutningen af det her kapitel. Der. Listen, Jacob. My Jacob. Last I heard, he was on the mining deck with some other survivors. He said they were building an SOS beacon. Did they finish it? He said it was Mula. But I haven't heard from him in a while. I can't leave yet. I need to make sure the air is safe to breathe. But if you can find that SOS beacon, call for rescue. I will. Mining deck. Okay, got it. And if I meet Jacob, tell him I'll find him. Hvad hvis jeg finder ham som en nekromorf? Hvad så? Må jeg så dræbe ham? Jeg går ud fra, at jeg dræber ham, hva'? Someone jettisoned all the others. Isaac, there's a shortcut to the mining deck, near Cross's workstation. I'll get it open. Goddamn. We might actually get out of this nightmare. Ja, og chapter 6 complete. Fantastisk. Og Into the Void, det er en god titel. Skal jeg... Nej, jeg fik ikke min... Jeg fik ikke min tier 4 dragt. Nå. Okay, jeg tænker at bevæge de her to våben ind til storage igen. Sammen med ammo, som jeg ikke sælger den her gang. Og så tager jeg de her våben ud igen. Og så tænker jeg, at det her vil være et godt sted at slutte det her afsnit for nu. Så tak fordi som alle sammen. Hvis du kunne lide videoen, så giv den gerne like. Og hvis du vil se flere af de videoer, jeg laver, så giv endelig et subscribe. Så vil jeg se jer i næste afsnit af Dead Space Remake, eller hvad end jeg laver. Hej hej!